har halv som... Åh, jeg skal halv som ud. Uh, smål lige op. Ja, tak. Jeg flasher lige døren. Jeg ved sgu ikke lige hvad han hedder. Det hedder Main, Jacob. Tak, jeg er main. Hey, der står en her i døren. Den lille der, lille der. Godt, drenge. Hvor er I gode. Ud af Strande, som ikke har dræbt nogen endnu. Hold nu kæft, mand. Strande. Strande. Standard Strande. Ja. Vi skal også snart have gået til lidt om rent på arbejdet, så. Hvad gør vi så, drenge? Go, go, go! Kan vi være udenfor? Ja, lad os gøre det. Hvad? Hvad siger du? Udenfor. Hvorfor har jeg svært ved at høre ham? Smider de den der hold lige væk fra. Nej, jeg ved. Kommer sgu lige en bitte flash der. Kaster dyb flash. Kaster dyb flash. Lad os bare gå ned. En TT. En for vent. Jamen, jeg står og skyder ind i vent. Men du stopper, hvorfor stopper du op lige der? Jamen, jeg skal skulle jeg skyde ind i vent. Hvordan satan i helvede vidste han, jeg var der? Han er inde på A. Free kill. Ja, drenge, vi kan sgu ikke save den det sidste runde. Ja, men 80 main. Er klar til at peak heaven? Planter, siger jeg så, at du er planter. Okay. Og i den sæson er... Nice, man! Nej, man! Du lavede mig herinde. Du lavede mig herinde. Se mig. På mig. Nej, det der connector-rum der. Det der connector-rum, eller? Nej, mod A. Ja. Lå han væk? Ja. Nej, det så jeg. Jeg løb ikke skide væk. Det så jeg, blabber. Kom bag fra. Kom ramme. Ramp. I'm 44. Hører ham hele vejen. Vel... Fucking... Det så jeg godt, Strand. Jeg var sikker på, at det var med teammates, hvad hedder den flappen? Jeg troede også, den kom fra ham af. Nå, undskyld, det så jeg ikke. Jeg samlede op, så ej. Ej. Ej, får jeg dem. WVP. Yeah, don't pick me. One just went to beat. Throwing smoke. Throwing fire. Åh, for helvede, man. Second me. Du ser jo ikke. Blubber, jeg fik et chok. I think there's from it. Sorry, Blubber, jeg fik fandme et chok. No scope! Please, little red container. Don't plug me in, mate. Red container dead. Something, squeaky. Squeaky, I need help. That lobby. Squeaky. Ja, en dør, en inde i løbet. Nej! Hvad var det der? Ja. Ja. One is hot. I'll make some noise, then you can pick them. One might be heaven. What the fuck is this? I got scared there, man. What? Yeah, why didn't you check the corner? I don't know. Where was he? I was zoomed in. He was right in front of him. I was zoomed in. What the fuck? Oh,
Okay, de rammer ret godt. Du bag dig ham. Der kommer en derfra. Ja. Også på han op. Hvordan kunne jeg ikke lide her? Behind, behind. Hammer, du ved godt, du skal ramme manden, du skyder efter, ikke? Ja, men ja, altså, den, der er en glitch i spillet. One behind, guys. Okay, vi har plantet lidt B, det er fint nok. Bare hold ham så længe du kan. Så må du dø. Ja, det har jeg med at dø. Jeg tager ham. Nøj, Hammer! Det kan være, han hørte det, ja. Seriøst, hvordan... Der var jo ikke noget. Han står helt over ved vent. Han ser det op. Ej, jeg ruller. Fuck. Det var lidt smart. Kom igen. Hey, most men der. Window now. Mid. Har du gået under? Nej, Australien. Sight. Hvorhen? He's dead. Ja. Dude, all of us. Det er behind! What the fuck? Den net der har jeg. Den ramte kun lige hjørnet, Jon, ikke? Ja, den ramte i hvert fald dig. Bang. Ej, jeg får ikke den der. Hva? Hvorfor kan jeg ikke få den der? Hvorfor fik jeg ikke den? Jeg kunne ikke få den. Hvad gør vi? Nej, jeg står lige ved siden af ham. Kom igen. Igen har jeg spillet et spil, der giver mig så meget lyst til at hænge mig selv. Ej, det er også... Nej, det var sgu lidt voldsomt, ikke? Det er altså også voldsomt. Nej, du må lige vente, fordi at på mandag, der skal du så hjælpe mig i tunnel. Boost. Gå der. Au. Tog jeg lige igennem smoke. Nice. Fuck you, Green! God damn it, Green! What the fuck? Jamen for helvede! Er du tiltet? Ja, Knudsen. Jamen helt seriøst, jeg beder ham om at gå hen til muren og sætte sig ned. Og boost, ja. Så sætter han sig ned, og så er det, jeg hopper. Så går han til siden. Okay, fair nok, så står han i den ene side. Okay. Så var han kraftedeme over på den anden side, står. Ja. Jeg tænker, at det var bare rigtig godt, at jeg skulle lide ringe igen. Ja, de rammer virkelig godt. Så de må være, ja, smøfs eller sådan noget eller andet. Fucking hacker, Knudsen. Det er, hvad de er. Fucking hacker. Du er så tiltet, at du er derude, du. Ja. Prøv lige at høre her. Jeg er med på, at jeg ikke selv lige rammer så godt lige for tiden. Men, det ved jeg ikke. Flyt dig for helvede! Flashing blow! A peak! Fuck you! I'm just angry at the game, not you. Det er... De er selvfølgelig... De er selvfølgelig 3B, altså. Kom igen, ven. Fuck dig, Knud.
Jeg prøver at høre her, altså, han skal peek på flashen, så jeg ikke stå og kigge ind i muren af flashen.